Jeg vil prøve at demonstrere, hvordan man kan lave fejlsøgning i LaTeX-dokumenter for at slippe af med bestemte fejl. Teknikken går ud på at tage det dokument, man arbejder med, og så gør det så simpelt som muligt, så man stadigvæk har den fejl, LaTeX brokker sig over, og så bliver det forhåbentlig lettere at se, hvad fejlen går ud på. Så jeg har taget nogle eksempler med her. Lad os prøve at se, hvad der er op og ned på den. Jeg kører det her inde i Overleaf, som er en rigtig fin platform til at arbejde med LaTeX. Det første dokument, det er meget simpelt. Der er næsten ikke noget at fjerne, men lad os se, om vi kan først og fremmest se, hvad det er for en fejl, LaTeX melder, når vi kompilerer det. Den ligger herover, og vi får at vide, der er en undefined control sequence, og Overleaf prøver at fortælle os, at der er nok et eller andet, der er gået galt med, at der er en kommando, den ikke kan forstå, hvad er. Måske kan man løse problemet allerede ud fra fejlbeskrivelsen her, med at der er et problem nede i linje 5 med den her sektin kommando, men jeg vil lige prøve at vise det, jeg mener med at lave dokumentet så simpelt som overhovedet muligt, og man stadigvæk ser fejlen. Det er den samme fejl, vi har fat i her. Det er en ny linje, og vi kan faktisk gøre det simplere endnu. Og nu i efterhånden dernede, hvor vi ikke kan fjerne noget. Begin and document skal være der. Document class skal være der. Og så har vi den her linje, der indeholder vores fejl. Og nu begynder det måske at blive ret tydeligt at se, hvad det er, problemet er. LaTeX fortæller os, at man ikke kan LaTeX ikke kan genkende den her kommando. Og det er fordi, der står sektin i stedet for section. Så der skal stå T-I-O-N. Ja, så kan vi gemme, og nu kompilerer det fint, og vi er af med fejlen. Så skal vi lige gå tilbage til hvor vi startede med at lave ændringer, og så få indsat ændringen her. Og så har vi vores LaTeX-dokument, der fungerer. Men det er den strategi, jeg vil prøve at bruge over for de resterende opgaver her. Altså fjern alt, hvad der er ikke med den oprindelige fejl at gøre, og så få fikset fejlen, og så køre videre derfra. Lad os prøve at se, hvad den siger herover med dokumentet. Der er flere ting, begynder at brokse over. Der er noget argument of alignment has an extra bracket. Så lad os prøve at se, om vi kan så se, det er i linje 9, der er et problem. Så lad os prøve at se, om vi kan slette det, der står i linjen bagefter. Og se, om vi stadigvæk har problemet. Der er i hvert fald masser af fejl endnu, så jeg nøjes her med at se på den første fejl, der LaTeX melder. Der er stadigvæk fejl i det her. Så den der input encoding kan jeg måske også slippe af med. Så lad os se, hvad der står her. Den der AMS mask kan jeg måske også slippe af med. I hvert fald færre fejl her, men nu får vi en anden fejl. Environment Align Undefined. Det er måske en dårlig idé at slette det der AMS masser. Okay. Så vi er nede på, at vi har en fejl i de her linjer. Og hvis man har prøvet at skrive lidt matematik i LaTeX, så kan man måske se, at fraction, den normalt skal have to parametre. Altså to sæt krøllede parenteser til at beskrive, jamen, hvad skal det være i tælleren og henholdsvis nævneren. Og her var der kun en, så hvis jeg nu indsætter en krøllestart parentes, så tror jeg, det kompilerer noget bedre. Det gør det også, at vi får brøkken frem her. Så nu har vi fundet fejlen. Så skal vi lige gå tilbage til vores oprindelige dokument her, og så få rettet den fejl. Overleaf hjælper os måske lidt for meget med også at sætte en slutparentes ind. Og nu har vi i hvert fald færre fejl, vi havde til at starte med. Vi er ikke færdige endnu. Men vi er på vej. For at vide, der er noget runaway argument. Paragraph ended before a line was complete. Nå. Der er et eller andet. Eller her igen. Vi laver samme øvelse som før. Sletter noget og ser, om fejlen forsvinder. Og hvis ikke den forsvinder, det gjorde den ikke. Jamen, så sletter vi noget mere. Så. Sådan der, og vi kan måske også fjerne lidt herinde.
Så man prøver egentlig bare at fjerne alt, hvad man ikke tror, der har med fejlen at gøre. Og der er stadigvæk noget tilbage. Stadigvæk den der runaway argument. Kan jeg måske også få væk. Den coding. Så er jeg faktisk tilbage til noget, der minder om det problem, vi havde før. Her har vi kun fået startet to gange, men vi har ikke fået sluttet to af de her krøllede parenteser. Så der mangler en krøllet parentes her. Jeg går lige tilbage til dokumentet her for at se, om jeg kan få rettet det rigtige sted. Det var der. Og så håber jeg, at det virker. Så nu får vi sat det fint op, og vi har ikke nogen fejl længere. Så langt, så godt. Vi tager den næste. Hvis vi prøver at kompilere den her, så må vi se, hvad der dukker op af problemer. Nu er der ikke nogen fejl. Den er kun orange heroppe, så nu er det en advarsel. Der får vi at vide, at reference fig with text er undefined. Og vi skal være sikre på, at det, der står inde i ref, er præcis det samme, som der står inde i label. Så der får vi egentlig at vide, hvad det er, vi skal lede efter. Ligesom før, så kan vi godt begynde med det her med at slette ting og se, jamen, hvad står der tilbage af ting, efter vi har ryddet op på den her måde. Lad os lige se, hvad der sker, hvis vi sletter den her label. Okay, det er samme fejl. Men egentlig vil vi jo tro, at den her label hjælper os til problemet. Det er måske der problemet ligger, fordi der står fig with text. Og der er d på hernede, så det er måske egentlig der fejlen ligger. Så nu sætter et d på der, så lad os se. Så slipper jeg af med alle fejlene. Yes. Vi kan tage den næste. Vi kompilerer det her eksempel nummer 4. Og ser, jamen, hvad kommer der ud af det. Og den melder nogle fejl i hvert fald. Environment align undefined. Nå. Det er selvfølgelig lidt noget bøv. Så kan vi prøve at slette nogle af linjerne ovenover og se, om problemet stadigvæk er der. Det er den. Okay, hvis vi nu sletter noget indeni, gør det bedre. Nu kører det faktisk, men den melder stadigvæk fejl. Nå. Okay. Ja. Nu er det jo så, at jeg tyr til, at jeg ved lidt omkring LaTeX, og jeg ved også, at for at bruge det her align miljø, så skal vi have lånet en bestemt pakke, der hedder AMS Math. Så den vil jeg lige prøve at... Sådan der, skrive mig ind. Så må jeg se, om vi får en anden fejl, eller hvad der sker. Okay. Nu får vi en anden fejl. Jamen, det jo tyder på, at vi har i hvert fald fået fikset den første del af problemet. Begin align allowed only in paragraph mode. Okay. Lad os se, hvad vi kan få slettet. Også noget, der ser mærkeligt ud hernede. Vi prøver at slette det, der står før. Okay, vi har stadigvæk fejlen. Ja. Jeg kan se, at der stadigvæk er fejl, fordi der står det her total heroppe. Nu er der ikke meget tilbage, men nu tror jeg også, at jeg har opdaget, hvad problemet er. Fordi vi har et dollartegn, der starter noget matematik her, så b, men vi har ikke noget, der slutter dollartegnet. Så hvis vi nu gør sådan der, så forsvandt fejlen. Super. Så kan vi køre videre til, hvordan det så ud oprindeligt, det tror jeg var her, og så kan vi sætte det dollartegn ind, der manglede, og vi kan køre videre. Og så fungerer det fint, og vi har ikke nogen fejl. Vi tager nummer 5. Det er et lidt større dokument her. Lad os se, hvad den brokker sig over her. Der er i hvert fald et eller andet her, der...
jeg kunne fjerne. Det ser ud til, det er samme problem. Der sletter vi også lige lidt. Altså lige nu der prøver jeg egentlig bare at slette ting, der måske kunne have noget med problemet at gøre. Jeg kan se, at det bliver ved med at være der, så lad os slippe af med caption og label hernede. Det ser ud til stadigvæk, eller fejlen stadigvæk er der. Yes. Stadigvæk extra alignment type has changed to. Se ja. Nå, jamen hvad er problemet her så? Oh, der er flere ting, jeg kan smide ud. De her pakkerhop gør nok heller ikke det store. Nej. Jamen, så er vi faktisk nede på det her. Vi kan se, om vi kan smide table-miljøet væk også. Kunne vi også. Så nu er vi nede på, at fejlen faktisk ligger hernede. Prøv lige at skrive 1 og 2 i stedet for de to kolonner her. Det virker fint. Så det er heller ikke noget med, at vi har skrevet noget matematik herinde. Nå, lad os prøve at se nærmere på, hvad vi egentlig beder den om. Der er også noget mærkeligt her med, at den sætter 4 ind, og så starter den på den næste række. Men jeg har ikke bedt den om at gå ned på næste række her. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 kolonner, vi sætter tal ind i, og vi har faktisk kun 4 ting, der specificerer, hvordan kolonnerne skal se ud. Det var måske årsagen til problemet. Nu forsvandt det i hvert fald. Så kan vi rulle tilbage til, hvor vi startede. Det var vist omtrent der. Og så kan vi sige, at vi kan indsætte en kolonne mere. Og så se, om det gør et problem. Det ændrede i hvert fald noget ganske markant. Lad os se, hvad det er for en kommentar, der er her. Den her command text enters invalid in mass mode. Der er nede på linje 13. Okay. Nå. Jamen, vi kan igen tage den her øvelse med at sige, jamen, hvad bidrager ikke til problemet? Vi fik at vide, at problemet var omkring linje 13. Eller det er i hvert fald der, LaTeX har opdaget det. Yes. Yes, lad os se, hvad vi kan slippe afsted med her. Sletter lidt her. Og vi prøver at køre dokumentet igen. Sletter lidt mere. Vi har stadigvæk den der fejl. Nå, så er den væk. Så det var en del af det her, der så ud til at være et problem. Og ja, nu kan man teste de her ting af, men det viser sig, at problemet ligger i lige præcis den her linje. Det var ikke et minus, der var sat ind her med noget andet. Så nu kører dokumentet faktisk fint igennem uden problemer. Så lad os tage den næste. Igen, der kommer noget ud af dokumentet. Det ser okay ud, men der er også et eller andet, der ser forkert ud. Vi kan prøve at læse fremmeddelelsen og se, hvad vi kan få ud af det. Så missing dollar sign inserted. Og jeg ved ikke lige, hvor vi kan starte den, så vi kan bare begynde at slette lidt af formlen og se, hvad kommer ud af det her. Så også nogle punktummer der. Det gør heller ikke noget. Nå. Vi prøver bare at slette noget, så ser vi, hvad er det, der forsvinder. Vi har stadigvæk fejlen. Sådan. Hov, nu forsvandt fejlen. Okay, det er måske der, vi har en del af problemet, så et eller andet heroppe, vi måske, eller der er måske ikke anledning til problemet. X, kan vi fjerne den? Det kan vi også godt.
0. Kan vi også fjerne. Okay, så forsvinder problemet. Så der er et eller andet relateret til det her. Ja. Nu er i hvert fald lokaliseret problemet. Og hvis vi så prøver at se på fejlmeddelelsen, så er det måske let at forstå, hvad den egentlig siger til os. Med at vi skal tjekke, at de her dollartegn passer omkring matematisk udtryk. Og det er åbenbart, fordi der er noget matematik herop, som LaTeX gerne vil sætte op for os. Og den finder ud af det ved hjælp af den her GEQ-kommando. Men den var ikke i matematik-mode herinde, fordi vi havde brugt den her inbox-kommando. Godt. Og her får vi næsten den samme fejl. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre. Hvis vi nu sletter den der linje, gør det en forskel. Der er stadigvæk de der fejl. Hvis vi sletter den der. Og så forsvandt fejlen. Så bare ved, at vi egentlig har været ved at rydde op i dokumentet, så forsvinder fejlen nogle gange. Problemet her er egentlig, at det her matematikmiljø ikke kan lide, at der er tomme linjer. Lad os tage den næste. Ja, melder den ud her. Bad math environment delimiter. Okay. Nå. Ja, vi kan jo starte med at prøve at slette et eller andet. Og se om vi stadigvæk har fejlen. Det ser ud til, at vi havde det. Sådan der. Vi har stadigvæk fejl. Der er næsten ikke noget tilbage nu. Okay. Vi har noget med beginner end array. Lad os bare slette det. Nå. Okay. Jamen, lad os prøve at slette det her. Okay, så fik vi en anden fejl. Så det var faktisk en del af. Ja, det vi prøver lige sådan der i stedet for. Nå. Nu fungerer dokumentet. Så det er åbenbart et eller andet omkring det her med left, og så den her krøllede parentes start, der var balladen. Og ved at man først har taget hele dokumentet og lavet ned til sådan et lille eksempel her, så er det også lettere at bede andre om hjælp til det. Og så vil man finde ud af, prøver man at lave matchende parenteser med left og right, så skal man også, altså hver eneste gang man har left, så skal man også have en tilsvarende right, og hvis man ikke ønsker at vise noget der, så skriver man right, punktum. Så skulle vi gerne slippe af med fejlen. Så langt så godt. Så har vi det sidste eksempel tilbage. Lad os se, hvad der sker her. Der er i hvert fald en fejl. LaTeX error command backslash i already defined. Ja. Den er måske. Vi kan prøve at slette det der og se, om det har noget med sagen at gøre. Vi kan også prøve at slette kommentarer herover. Det ændrer heller ikke noget ved det. Og ja, jeg fik lige slettet en krøllet parentes for meget. Vi har stadigvæk det samme problem her med command backslash i already defined. Ah, det er nok fordi vi bruger new command. Hvis man skal opdatere en kommando, der allerede eksisterer, så skal man bruge den, der hedder renew command. Og okay. Det var faktisk også et problem, at vi havde et helt tomt dokument. Så nu kører vi tilbage til, hvor vi startede fra. Og så skriver vi renew herop. Og så har vi noget, der fungerer. Så langt så godt. Så nu har jeg demonstreret via en række eksempler, hvordan man kan tage et LaTeX-dokument og så skralde alt væk på nær den fejl, man sidder og arbejder med. Og så er det forhåbentlig lettere at selv løse fejlen i dokumentet. Og hvis ikke det er lettere, så har man i hvert fald et eksempel, man kan sende videre
til nogle andre, der kan hjælpe en med at løse problemet. Så det håber jeg giver lidt mening.